det er Martin, der skriver musikken, og Foster spiller i bandet, handler det meget om at komme med... Vi har meget forskellige baggrunde af alle bandmedlemmerne, så får det til at fusionere på den bedst mulige måde, ud fra det oplæg, Martin kommer med. Nogle kalder det sådan noget etno-indie-jazz, og sådan det betyder for folk, men det er i hvert fald nogle genre. Det er rent kunstneriske, som er sådan et... Vi nok prøver at gå mere og mere i en retning af at få sådan, for det yderste af de her forskellige talenter, der er i bandet. For de der talenter helt frem i musikken. Det synes jeg ligesom... Det er meget sådan det, der er målsætningen. Ja, på samme tid, at vi skal styrke en bandlyd endnu mere, skabe, at det er ligesom at få de... For alting til at mødes endnu mere, end det allerede har gjort. Ja. I dag har vi udgivet vores tredje plade. Ja,